aften, assholes. Dolph vil lige fortælle jer om 2005. Det har været et afskyeligt år. Landets grænser er jo vidt åbne, og det fosser ind med brune, lodne typer fra lande som Andorra, Mississippi, Narnia og La Santa Sport. For de grænser lukket. De fremmede medbringer ubegribelig fløjtemusik og plaprer løs på deres løjerlige umba-umba-sprog. Ingen aner, hvad de taler om. De er anderledes. Det skal stoppes. Faktum. Årets underholdningsbrag var Irak-krigen. Nogle psykisk ustabile kommunister vragler løs om at trække de danske tropper ud. Nej! Lad os nu for en gang skyld have det lidt sjovt. Danskhed må være andet end pensionsopsparing, koteletter i fad og hæslige Arne Jacobsen møbler. Der må der også være plads til destruktion og blodbad. Send flere tropper til Irak, og de skal være udstyres med mindst en dejlig brændbombe. Det er basisudstyr for enhver jægersoldat-ninja. Det ved alle. Årets store filmsucces var Far til 4. Dolph så ikke den nye, men kan godt huske de gamle film. Det var rigeligt. Jeg kan godt huske ham, Lille Per, som er et møgbelortet asshole. Lille Per, han havde en elefant ved navn Bodil. Han trak den rundt. En elefant på hjul. Hjul skal sidde på en bil, ikke på et dyr. Det er jo vanvid. Hvad bliver det næste? En hjort med rat? En rotte med soltag? En kamel med handskerum? Hvornår ender vanvidet, Lille Per? Kan du ikke selv se, at den er helt gal? Ring til åndssvageforsorgen. Sygt barn på fri fod. Og ham onkel Sofus. Han er en Flemming Opfeld-type. Typer som onkel Sofus er grunden til, at vi har noget, der hedder Guantanamo-basen og den elektriske stol. Farvel, onkel Sofus. Du er fuldstændig ubrugelig til opbygningen af fremtidens samfund. Yes, sir! Så var der jo H.C. Andersens fødselsdag. Det fejrede man på flotteste vis. Der var få, men udsøgte og ekstremt succesfulde arrangementer. En af fremtidens stjerner dukkede op og sang sit allernyeste hit. Jeg taler om det pure unge stjernefrø, Tina Turner. Alle var vildt begejstrede, men ikke Dolph. Tina Turner er en nougatfarvet skøge. Er det virkelig sådan, vi vil hylde nationens internationale anerkendte eventyrdigter-onanist ved at invitere brunlige nymfomaner? Stop, Dolph. Altså, jeg gider ikke stå og høre på det der. Ulf, væk med dig! Det er Dolphs tale. Smut med dig! Nej, fordi du har nu fået muligheden for at tale til hele nationen med den her nytårstale, og du er nødt til at sige noget fornuftigt og noget konstruktivt. Hør en gang, nu skal jeg sige dig, hvad du skal snakke om. Du skal sige noget positivt om kongehuset. Kronprins Frederik og Mary, de har fået dejligt... La! Det er det eneste, jeg kan høre, når du åbner din dumme mund. Det var en smuk begivenhed, det var et pragtfuldt barn, et velskabt barn, og det skal du sige noget om. Det lille søde barn der. Altså, Mary, hun fødte bedre, end nogen som helst andre kvinder nogensinde er født. Sig noget om det. Kom så, Dolph. Positivt! Forsvind! Jeg skal nok sige noget om den sag. Det kommer her. 2005 var året, hvor landet omsider fik noget valuta for kronprins Frederiks evindelige hår. I 20 år har alle borgernes skattepenge gået til at finansiere den liderlige knæks eskapader. Og omsider kom der resultater på banen. En lille baby. Med andre ord, potentiale. Dolph håber inderligt, at kronprinseparret gør det eneste rigtige og overlader opdragelsen af deres afkom til Dolph. Mig og Frederik donerer jeres barn til Dolphs her, og jeg lover, at inden han fylder 2 år, vil knægten tale flydende tysk, beherske 3 forskellige cirkelspark og have et flot overskæg. Yes, sir! Giv Dolph det barn, Pingu, og jeg vil gøre ham til den næste Stig Tøfte. Nej, stop. Det må jeg undskylde. Altså, Dolph, det gider jeg ikke høre på, det der. Det er ikke en rigtig nytårstale. Det må du, altså, kom op, du er færdig. Flyt dig. Du skal ikke afbryde mig. Død ved dobbeltkølle. Du skal henrette.